Pingviner er monogame dyr, og det betyder, at de holder sig til én partner ad gangen. Selvom pingvinerne finder sammen i par, så er det ikke hele året rundt, man ser kærlighedstegn. Det begynder faktisk sådan for alvor først i starten af parringssæsonen. De ting, man kigger efter for at se, om parringssæsonen den er ved at gå i gang, det er, at parrene står og nejer for hinanden og bukker for hinanden, og de står også og skudder for hinanden. Og det er alle sammen tegn på, at de stille og roligt er ved at finde sammen igen. Herinde i vores anlæg er vi begyndt at se tidlige tegn på pardannelse. Det kan være eksempelvis Marie og Hans, men det kan faktisk også være Vera og Sofie, for det behøver nødvendigvis ikke at være en pige og en dreng. Det kan sagtens være af det samme køn. Og det er jo sådan, at man kan sagtens forvente et æg fra Marie og Hans, men der kommer trods alt ikke nogen æg fra Sofie og Vera. Så nu ser vi de allertidligste tegn på, at parringssæsonen går i gang. Og vi glæder os selvfølgelig til, at den går rigtig i gang, så vi kan introducere reder og sten, så parrene de får mulighed for at bygge de her fantastiske reder, som de gør.